Sådan, det er en god peanut butter. Det er bare mega noget det. Det er det. Skal vi ikke have den ind i køleskabet? Hjælper det? Yep. Så det her. Lige meget når det er. Jeg tænkte det samme. Sådan, jeg spekulerer over, vi oplever den aldrig halvfyldt. Nej, det Vi oplever at sætte pose i, smide lidt skrald i, og puff, så er den fyldt. Alexa, vacuum kitchen. Yay. Yay. No. Hello. Qulinguariartorpumassakku. Qulinguariartorpumassakku. Oh, okay. Kukileeqqammallungaana ullaa finerpingasoq qulingiluaqattamissaani kukilerissassaqapuukkami hukkaruyorluta kukilereruyooreerlunga ingerlaqqammasoq nuunu iterseeruyooringa milulluarniassagami aqernavertoruna naksia ullormun pisassakkavangamarluinnap marluinnaapajaaramik kukileriner taavalu una 5 ugers undersøgelsertinnissaa marlumissaani minik nukappiaraaterput meqqanukaaтерeeramiuk kammanipulaaqqaaraa angerlaliivissaa ippassaq kukilerigama assamaappaanaammassillugu appa anganamma nunumiloreeruni issiarusussaguni appaanaammassissavara pisariteqqalaarpum suliaqarnaverpum imaattusinikuugaluarpugut qanormaa rappiusassuit slungiusassuit qanormaa takkua staffit unanassariorniassagakku aluarasumiinners kisiujalarlu
сулиаққарусуккалуарлуни тигуллугулисинилерлунили Hvad? Ej, det er sådan en meget ydmyg. There's no such thing as the best photographer, ikke også? Nu skrev Anninger, Asuk. Og så svarer jeg bare, Anninger er bedst, og vi alle, inklusive Per, ser dine billeder og stræber efter at være på samme niveau. Udfordringen er, at når vi når dit niveau, så har du allerede forhøjet det. Så det er vel bare sådan, det er. Så svarer den der. Nej. Hallo, jeg har lige vækket dig. Det er koldt. Det er koldt. Rigtig koldt. Vi kommer ud af bussen. Vi kommer ud af bussen. Og mega mange klokken 2. Og hvad skal du? Og hvad skal vi? 5 ugers undersøgelse. 5 ugers. Undersøgelse. Mhm. Ja. Mega. 5 uger i går. Sana kan ikke vente. Det skal være dagen efter, vi skal undersøge. Ved du, hvad der er i en 5 ugers undersøgelse? Aner ingenting. Husker intet. Men vægt muligvis. Ja. Og længde. Størrelse. Centimeter. Ja. Okay, det er jo sådan. Ja, de ved det. Det ved jeg. Det er ikke os, der skal fortælle det. Nej. Silla Noan. Det er dejligt vejr. Juice. Ja. Jeg ved, man kan se det. Vi har været her så mange gange under graviditeten. Under afgrund. Det vil du. Specielt september og oktober, der var vi her mange gange. Ja. Mm-hmm. 110. Så. Stor og sund baby. Ja. Stor. 58 cm stor baby. Mm-hmm. Jeg har glemt, at hun var 522. 522. Ja. Og hun var 4-0 for 5 år siden. Ja. Det går godt. Ja. Altså. Under. Ja.
생각하는 만들봐. Narisassaajorningittu pulsip qarisut qeritagut qerinerani agguinnarluit aorningittuarsuusarpu taamatut orra uinitsuun baconni ukua baconninammini aggugassat pisiniarfimmingaanni slartarimingaannertu mamarnerpaavasarami tassunga taavalus paketit sianneranilu kun immaqalunni piumagaanni baconni siulliutiinnariarlugi baconni taa orsua atuinarlusiativimma så piaqarput spaghetti bacon uinitsut pulsit olivenullilarlugu qasiltullarlugu tariu pisariaqangalu pulsi baconnillu taqajaqqaqermata taavallu pastartaaja taqavatigut ketchupilinarlu Nej, det er det.
med Mira. Hej Mira. Hej Mira. Oh, so happy. Oh. She's currently helping set up a secondary derivative market, which would allow overseas Vi er companies trætte. to hedge their investments Hun against er faldet i potential søvn nu. advancements in battery technology. Eller jeg er træt. Jamen, jeg er også træt. Okay. Jeg tror ikke, jeg kan. Altså, du snakker så lavt. Jeg snakker altid lavt. Vi kan have talebobler. Klokken er 5:30, og vi er totalt smadret. Det kan være Lilika og Nuno kaput også. What, with my tongue in your tail? Godnat. Det var 1. december. Er vi stadig 1. december? Ikke endnu, men det her video. I know, oh my god. Vi laver meget. Bare i dag.